Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Fortnite Save the World. Hvor er det fedt at være tilbage. Eller det er der måske nogen af jer, der ikke synes. Det er der måske nogen af jer, der synes. Jeg har haft en lille smule kommentar med. Kan vi dog ikke lave noget Save the World? Og så tænkte jeg, jo, så lad gå. Altså, jeg skal have nogle V-Bucks alligevel. Altså, man kan ikke have nok V-Bucks. Og det er nemt at få her i Save the World. Det eneste, det kræver lidt tid, og det er selvfølgelig også dyrt nogle gange. Men mange af tingene, de kan klares på 10 minutter. Og nok ikke den her. Nok ikke den her mission. Den tager nok 15. Men jeg kommer forhåbentlig, hvis alting det går vel, så får jeg 150 V-Bucks ud af den her ene mission. Og det går jeg sindssygt nice. Vi kommer direkte ind til at missionen den starter, så det kan da være, at det går meget hurtigere. Ved du hvad, det tager kun 7 minutter, kan jeg jo så se på det hele. Det tager kun 7 minutter. Jamen okay. Okay. Lad os lige mute de her små børn. Nej tak. Ellers tak, du. I må snakke alt det, I har lyst til. Men det giver jeg sgu ikke lige. Det er sgu ikke lige mig. Jeg har magt, jeg skulle ikke lige snakke mere. Og sådan er det bare. Så er den ikke længere. Alright. Vi skal op, og vi skal besøge de her konstruktionszoner. Eller områder. Og vi har allerede været forbi to af dem. Måske er der kun to. Måske er der tre. Hvem ved? Er det noget dernede? Ja. Nej. Nej, okay. Så det skal være sådan et bygningsområde. Hov. Goddammit, jeg falder ned hele tiden, mand. Åh ja. Marvel Remote med superhop. Altså, det er bare godt. Det er bare godt. Åh ja. De har ikke engang været herover og tjekke mappet. Altså, hvad sker der, mand? Okay. De har bare gået direkte til missionen. Det er jo også bare i orden. Det skal I da have lov til. Det skal I da. Hov. Okay, vi skal ikke lige falde ned her. Nu lavede vi lige sådan en sidehop der. Det var rigtig fancy. Det kunne jeg godt lide. Alright. Der er ingenting. Absolut ingenting. Er der konstruktionszoner? Er der kun de to? Goddammit. Okay, så får vi 100 V-Bucks. Det er også okay. Det er også okay. Eller får vi overhovedet 100? Får vi overhovedet 100? Daily quest. Næh, okay. Okay, men så til gengæld, så får vi et jackpot næste gang. Så det er okay, det er okay, det er okay. Vi får kun 50 den der gang. Men det er også okay, det er helt fint. Lad os lige hjælpe de her unger med deres mission. Så lad os sørge for, at der ikke kommer nogen uvedkommende. Alright. De når ikke engang at spawn, og så bliver de flækket. Alright. Hvad difficulty har I det her på? Sådan normal? Det er da kedeligt. Nej, I har det nok på easy. Hvad er der det for noget? Min skar er død. Nej, nu har jeg en lorteskar. Goddammit. Ej, hvor er den skrald. Nej, hvor er den skrald. Okay, vi tæsker. Vi tæsker folk med den her. Og så går vi i shadow mode. Yeah, boy. Tæsker hende her, og vi tæsker ham her. Selvom han sprang i luften. Okay, det er fint. Det er jo selvfølgelig, det skal han da have lov til. Det skal han da. Springer i luften igen, eller hvad? Nej, ha, jeg nokker den ud af hænderne på dig, mand. Alright. Jeg skal over til de her store nogen her. Så lad os ellers bare skære lige igennem dem. Med en, hvad hedder det her? Det kan jeg ikke engang huske. Hvad hedder den? Pipe. Whatever, jeg kan ikke huske danske ord. Altså, dansk, ikke også? Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke. Jeg er fuldstændig dansk, men jeg kan sgu ikke finde ud af mit eget sprog. Det kan jeg godt nok ikke. Alright. Han springer luften. Okay, og vi tog selvfølgelig imod det, som de ninja vi er. Alright. Yeet. Okay, vi er ved at dø. Måske skal vi lige heal. Sådan der. Det kan vi ikke altid gøre, mand. Okay, der er en kiste der. Åh, legendary kiste. Ja, tjak. Måske er der en bedre skar i den. Måske er vi heldige, at der er en bedre skar i. Kom så. Godt våben. Der var da et våben. Okay, hvad våben er det så? Vi skal ikke bruge en le til noget. Hvad er det her? Det var den her, vi fik. Okay. Lad os se, hvad den kan.
Den er udmærket. Den er lidt irriterende at bruge, men den er sgu god nok. Den er god nok. Den er god nok. Okay. Okay, never mind. Det er skrald. Okay, det er god nok. Jeg ved det ikke. Lad os lige gøre det her på velum. Og så lad os reload. Lad os skyde ham der. Okay, du skal lige stoppe sig. Yeet. Alright. Og jeg har et eller andet perk, der gør, at jeg svæver lidt i luften, når jeg bruger den ability der. Det er både godt og nogle gange irriterende. For det meste irriterende, men andre gange, der har den eddermame også reddet mig. Og så giver den mig selvfølgelig også højdefordelen, hvor de hverken kan nå mig eller noget som helst. Der er så dem, der kan skyde laser, og det er måske lige smule irriterende. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. Yeet. Bedre sagt. Og så går vi ned på ham her, og vi går ned på ham her, hvis vi kan ramme. Det kan vi ikke, for det er Fortnite det her, og det er jeg ikke god til. Hvis Fortnite var first person, hold da op, jeg vil være god til det så. Let's go. Ayo, guys, it's me. Sådan der. Alright, yeet. Sådan der, og vi dræber også lige ham her. Let's go, let's go, let's go, let's go. Der er en stor en her. Lad os lige sparke til ham, sådan der. Og så lad os give ham alle de her ninja-stjerner. Let's go. Kunai, whatever. Okay. 2 minutter tilbage. 2 minutter tilbage. Det er simpelthen et speedrun, det her. Hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Let's go, let's go, let's go, let's go. Den reloader eddermame langsomt. Hvilket selvfølgelig også er en lille bitte smule irriterende. Men sådan er det jo. Sådan er det jo. Det er rigtig noget, gør vi. Kan man jo så sige. Sådan der. Der er nogen ved atlasset. Hallo, folkens. Tag jer sammen, mand. Sådan der. Det er fikset for jer, guys. Jeg har reddet jer. Eller noget. Alright. Ayo, ayo. Det her, det er det mest irriterende. Det er når sådan en bare får lov til at skyde på dig, og du skal reload og alt muligt. Altså, du overhovedet ikke kan give den igen. Det er måske en lille bitte smule irriterende. Okay, det der, det er en slem en. Hvis vi lige kan ramme det der skjold til at starte med. Okay, okay. Vent. Sådan, der er jo masser af skade ind på dig. Kan vi lige få noget mere? Hvis vi lige sparker dig. Hey, kom her. Yeet. Sådan der. Bum. Du bliver simpelthen forvirret og fik dig selv dræbt. Øvbøv. Busse med. Sure tær. I safte med. Yeet. Det er selvfølgelig lidt irriterende, at vi sidder fast i luften igen. Sådan der. Jeg lidt tage den af. Simpelt fordi, at den til tider er mere irriterende end brugbar. Sådan der. Okay, vi bliver nødt til at sådan der. Let's go. Det er et lortevåben der. Den er næsten også udlagt allerede. Så det var fantastisk. Yeet. Goddammit. Alright. Yeet. Sådan der. Alright. Hvad vi? Kom så. Altså. I har intet på mig. Jeg har absolut ingenting. Jeg har ingenting, siger jeg. Ingenting. Absolut ingenting. Sådan der. Der er simpelthen en lækker victory. Lige der. Let's go. Sådan der. Vi trykker skip her, for vi behøver ikke se animation. Vi trykker continue. Og vi trykker skip igen. Og vi trykker continue. Det er sådan lidt det smertefulde ved at spille det her. Det er, at man skal trykke så mange gange for at komme ud. Det er helt vildt. Og så skal man lige vente 12 sekunder. Åh, ja. Hvor er det åndssvagt. Hvor det var. Hey! Okay, jeg tror lige, jeg var den stærkeste. Never mind. Altså. Return to home base. Let's go. Sådan der. Alright. Så skal vi lige have vores rewards, og så er det ellers det for dagens episode. Jeg håber selvfølgelig, I nød den.
Hvis I gerne vil se mere Save the World, så vis jeres support. Altså, jeg ved ikke, hvordan man kan blive ved med at lave videoer på det her. Men hvis I godt kan lide det, jamen, så skal I da også have lov til at se det. Så vis jeres support nede i kommentarfeltet, eller like ratio. Så ellers husk at subscribe, tryk på klokken, join min Discord server blandt andet. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang. Men inden I smutter, haha, I be praying. Item shop, supporter, creator, Foxy. Det kan I nemlig også herinde. Gør I det ind på Battle Royale, så får jeg den også. Whatever. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I er med. Jeg håber selvfølgelig, at det der video kunne I godt lide, så husk selvfølgelig også like, subscribe, tryk på klokken og alt det der er fisk der. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.